Hej. Guten Morgen. Godmorgen, godmorgen til hele Børnegården. Vi er stået op nu. Men vi skal ned og finde noget morgenmad. Vi skal slæbe på lækre tasker. Oh yeah. Med kameraudstyr. Og Signe, hun skal ikke filme. Signe, hun har kamerastativ på. Og bæltask foran, og det ser bare så lækse ud. Så er vi bare klar. Vi skal ud og have noget mokamad, og så skal vi til Miniature Wonderland. Og vi skal også i Sankt Mikaels Kirke i dag. Yeah. Og så skal vi hen til et mega lækkert sted, hvor vi skal have kaffe og kage. Og så slutter vi faktisk af, jeg ved ikke om det er om aftenen eller andet. Men vi slutter af med kanalrundfart ved Alster, det halvøj, hvor vi var i går. Ja, det så hyggeligt ud nemlig. Det vil vi gerne. Det var ikke langt, vi kom, fordi at jeg ville skifte sko og hvad hedder sådan noget, nylonstrømper. Fordi de blev ved med sådan at glide ned, så man kunne se sådan noget irriterende sort noget. Og det ser bare ikke særlig godt ud. Så ja, og vi købte lidt morgenmad. Her en nus croissant. En nus croissant? Og en nougat og nødder. Præcis. Så vi skifter lige og skifter til nye sko, og så går vi igen. Så er vi kommet til første stop. Vi er på vej hen til Wonderland. Ja, til Wonderland. Men vi skal lige have filmet nogle stemningsbilleder. Vi har totalt glemt at sige, hvad det er, vi overhovedet skal. Men vi er så blevet sendt af DSB til Hamburg for at filme. Vi skal filme et afsnit af City Girls her i Hamburg. Det er så fedt, og det bliver så nice, og det er dejligt, at det sådan er blevet udvidet sig af sæsonen. Anden sæson, den bliver sådan lidt anderledes. Ja, det skal I glæde jer til. Og så filmer vi jo selvfølgelig også vlogs og sådan noget. Så lige nu der filmer Helena lidt nogle bridges. Det skal vi have med nemlig. Ja. Og I kan finde ud af hvorfor, når afsnittet kommer ud. Her er det. Wonderland. Walking in a window wonderland. Så det er bare skide dejligt. Jeg gider bare så det pulser, og det er pisser man i tænden, når man gør, hvis man ikke godt billede. Så jeg kunne ikke, finde dig. Kan du ikke finde mig gang? Jeg blev virkelig bange. Lige nu der er vi en afdeling med Italien, så Helena hun har bare gemt om alt muligt fra Rom og sådan noget. Det er så ret cool. Det er ret nice. Forskellige byer. Ja. Prøv at se, hvor sindssygt det ser ud med alle lysene og sådan noget. Det er så nice. Vi har lige set et fly lette. Lande. De har lavet det sådan, så det landede, og selve lyden kommer til jer. Det er så helt vildt nice. Altså, den fløj. Og så er det så nice. Det er så cool. Det er så cool. Det er nemlig med noget mere. Nej. Der er en kæmpe krabbe, Helena. Ej, den bevæger sin klo. Vi er på toilet lige nu. Ja. Og de er så nice, dem her. Prøv lige at vise, hvordan du tænder vand. Okay, først. Så gør den sådan her. Ja. Nu har jeg vasket dem. Og så gør man bare sådan her. Det er ikke bare for nice. Så har vi været i Miniatyrland, og nu er vi ude. Og vi har lige fået filmet den del, vi skal bruge til City Girls. Så nu er vi færdige med optagelserne her. Ja. Og så skal vi videre til Sankt Mikaels Kirken. Præcis. Som ligger ved en flot park også, og den glæder vi os meget til at se. Det gør vi. Så er vi ankommet til Sankt Mikaels Kirken. Den er lige her.
Den er sindssygt nice. Den er ret cool. Prøv at se med den med tårnet, det er mega flot. Det er ret nice. Sådan en sort tårn. Fandme underligt. Dem der står heromme bag, vi blev bedt om at gå vores vej, fordi de lige skulle tage en bil. Og vi stod seriøst, altså 2 meter væk fra det fucking sted, de skulle. Oh my god, man. Ej, der bliver bare taget for flere vinkler og sådan noget. Det synes jeg faktisk kunne lidt, det der. Det er faktisk mærkeligt. Det foregår der. Hamburger, ham. Så der er hamburger her i Hamburg. Yeah. Hamburg, hamburger. Hej alle sammen. Vi er meget ubehagelige ved at være her. Fordi at det der skete, det var, at vi kom ud fra McDonald's, ikke? Så var der, det der skete, det var, der var en hvad hedder sådan noget? En sexklub. En sexklub, ikke? Så der, ser vi billeder af nøgnedamer. Ja, der er kæmpe banner af nøgnedamer med silikonvafle. Så står der 6,39 euro. Nej, det kan vi skal væk. Vi forstår det virkelig. Vi skal over til søde lille Suka Monashi med cupcakes nu. Og vi skal bare væk. Så er vi kommet væk fra sexklub. Det lyder som om vi har været derinde. Det har vi ikke. Nej, men nu er vi kommet til Suka Monashi. Ja, vi er kommet til Suka Monashi. Café og events. Og det er vi glade for, fordi her er cute. Ej, skal vi gå derind nu? Ja. Let's do it. Let's do it, baby. Så har vi været ind og spise lækker kage, og hold kæft, hvor er vi bare med det. Ja, vi er så med det. Vi kunne slet ikke spise op. Hvor var der smukt derinde. Ja. Det var sådan, vi var prinsesser. Det var seriøst det flotteste pastelfarver. Ja. Lyserød og blå, og man var bare prinsesser, og man... De var så søde, de der servitriser. Så er vi kommet tilbage på hotellet. Mm. Efter vi har været... hvordan er dejlig cute? Hvad fanden var det? Hvad hedder sådan noget? Café? Kaffe? Sted? Ja, Sukamashi, Sukamashi. Sukamashi. Og lige nu der ligger vi bare lige og slapper af og lader lidt op, inden vi skal have lidt mad, og vi skal på rundfart senere. Skal jeg ikke tage noget af det? Skal du ikke kamera? Eller skal du tage, hvad? Stort turistativ? Nej. Det gør vi. Nej. Vi tager kun det store kamera med. Ja. Nå, alle sammen. Så kan vi være her. Og det der skal ske nu, det er, at vi skal... Vejder. Vi skal ud på kanalrundfart. Ja, det er Alstar. Ja. Ja, og I kan have deres billetter. Nu ligner vi egentlig en, der skal ud og spille Pokémon Go. Hvor lige med tvej. Jeg har et enkelt mål. Skal jeg danse? Så er der gang i den. Det er den lige. Kan jeg stille mig op og danse? Ja, også mig. Det var sehr schön. Lige nu der venter vi på, at vi skal med kanalrundfart, halløj. Alster Shipbahn hedder det. Og vi glæder os. Og vi håber, man kan købe noget sodavand på båden. Så det bliver spændende. Sine mit Mirabilletten, ja. Nu sejler vi. Vi sejler lige nu. Vi har en ting foran os. Det skal nok blive godt. Jeg tror, det bliver kedeligt. Natürlich nicht. Also Möglichkeit sieht es folgendermaßen aus. Sie haben nur eine Rettungsgasse mit an Bord, und zwar für mich. Aber Fahrgäste, die kommen jeden Tag vorher. Ich bin ein netter Kerl, oder? Muss man sehen.
sidder lige nu på, hvad hedder den her scene? Hvad den hedder? Ved Suvio, og der var faktisk en seer, der havde anbefalet den på min Instagram-feed. Ja. Da jeg spurgte lidt til hjælp om, hvad der var, hvad det var, om der var noget, I kunne anbefale. Og det var faktisk en, der havde startet den her restaurant. Og det ligger lige ved sådan vores hotel. Det er jo vores hotel, det ligger, altså lige der. Vi skal have pasta og pizza. Vi deler lidt lækker pasta med laks og hummersovs. Mm. Og vi er allerede vilde med, og vi har ikke engang fået mad endnu. Og klokken er blevet lidt mere, end da vi kom. Vi har siddet her i sådan, jeg tror, pænt lang tid. Vi har bare siddet og snakket rigtig meget om alle mulige spændende ting. Ja. Og nu får vi en takeaway med, fordi vi spiste ikke helt pizzaen op. Vi smutter hjemme. Vi skal gå 3 meter. Ja, okay. Hej alle sammen. Så er vi kommet hjem fra restaurant. Og det var pissehamrende lækker mad, ikke gør, Signe? Nu tror jeg ellers bare, der skal holdes slagerfest, så vi skal have noget tysk slagermusik på. Og så tror jeg ellers bare, vi skal danse lidt og give den gas og have det nice. Russe slagerfest. Og det hedder programmet helt seriøst. Det er ikke engang for sjov. Fantastisk! Das russe slagerfest. Unfassbar! Ej, hvor er det godt. Hey, prøv at se den bag i der. Nej. Vi vil sige godnat nu. Ja. Nå, men skal vi smutte nu? Ja, nu smutter vi. Ja. Hej. Og tak fordi I så med i den her vlog. Ja, og tak til dig, der anbefalede restauranten. Ja. Fordi, hold nu op. Det var fandme lækkert. Men nu vil vi daffe af og sove, og så ses vi til en ny dag i morgen. Godt. Med en tur i Suvio.